Velkommen til Digital Legal Learning med My Law Story. Mit navn er Sofie Skrøder Andreasen, og jeg er advokat ved advokatfirmaet Poul Schmidt Kammeradvokaten. I de næste 10 uger der skal jeg være jeres underviser i obligationsret. Obligationsret det er jo som bekendt en juridisk disciplin, der vedrører læren om parternes indbyrdes retsstilling i formueretlige skyldforhold. I dag skal vi gennemgå mangler. Det er en misligeholdelse af aftalen at præstere en mangelfuld ydelse. Det kan være alt fra et defekt håndmixer til et forkert juridisk notat. Vurderingen af, om der foreligger en mangel, tager udgangspunkt i aftalen, der som regel vil indeholde en eller anden form for beskrivelse af den aftalte ydelse. Altså, hvad skal der rent faktisk leveres? Aftalen den supplerer sig de krav, som er opstillet i lovgivningen og skik og brug inden for det konkrete område, og hvad der normalt er typisk og dermed forventes af ydelsen, det kan også i et vist omfang have en betydning. Der sondres mellem faktiske og retlige mangler. Der foreligger en faktisk mangel, hvis ydelsens fysiske egenskaber ikke lever op til det, der er aftalt. Typisk vil det være, hvis der er leveret for lidt, eller det forkerte, eller en ydelse, som har en ringere kvalitet end det, som var aftalt. Det er dog ikke enhver afvigelse fra standard, der kan anses som en mangel. Et eksempel er en virksomhed, som købte 1824 meter første sortering og 50 meter anden sortering teltdug hos en anden virksomhed til brug for en produktion af to telte. Efter leveringen af teltduen, så blev den lavet til to telte, og det blev derefter leveret til virksomhedens kunder. Og ved opstilling af de her telte, jamen så kunne man konstatere, at der var nogle pletter på teltduen. Og spørgsmålet var herefter, om pletterne på teltduen udgjorde en mangel. Så handelsretten konstaterede, at der var bestilt en første sorteringsvare, og det var ikke det, der var modtaget. Fordi der var kosmetiske mangler ved teltduen. Retten fandt, at uanset at det forhold, at det kun var kosmetiske mangler, jamen så var der stadig en mangel i aftalens forstand, fordi det havde betydning for slutkundernes mulighed for at anvende og udleje de her telte, som var fyldt med pletter. Hvis vi så vender os mod de retlige mangler, så er der tale om, at en aftalepart ikke opnår den ret, som var forudsat i aftalen. Der findes forskellige typer af retlige mangler. Tredjemand kan have en ret, som kolliderer med købers ret, det man også kalder vandhjelmen. Eksempelvis hvis en haveentusiast indgår køb om, eller aftale om køb om en havetraktor med en sælger, men det viser sig, at havetrakten slet ikke tilhører sælgeren, men derimod sælgerens nabo, som egentlig bare havde lånt sin havetraktor til sin nabo. Det kan også være et tilfælde, hvor havetraktoren den er fremstillet i strid med et patent. Det vil også være en retlig mangel. Og det vil også være en retlig mangel, hvis der indgås aftale om overdragelse af en havetraktor, der ikke eksisterede i virkeligheden, altså den slet ikke fandtes, eller hvis der er tale om en havetraktor, der ikke lovligt kan anvendes til det, som sælger har, skal bruge den til, for eksempel at slå græs. Hvis en ydelse lider af en mangel, som ikke er uvæsentlig, så vil aftalen være misligeholdt, og køber kan altså gøre misligeholdelsesbeføjelser gældende. Og det kan jo være forskellige ting. Det kan være afhjælpning af mangel, det kan være levering af en genstand, der stemmer overens med det aftalte, altså det, man også kalder omlevering. Det kan være et passende afslag i købesummen, og det kan være ophævelse af købet, hvis manglen ikke er uvæsentlig. Ophævelse kræver altså, at der er tale om væsentlige mangler og væsentlig misligeholdelse af aftalen. Det er også muligt at aftale sig ud af, hvad der sker, hvis ydelsen er behæftet med mangler. Det kan altså være dagbod, det vil sige, hvis havetraktoren er forsinket, jamen så skal sælger betale en dagbod for hver dag, der går, før leveringen sker. Man kan også aftale, at aftalen kan hæves, før sælger har haft lejlighed til at afhjælpe manglen x antal gange. Der er i princippet aftalefrihed. Det begrænses dog, ligesom så meget andet, af generalklausulen i aftalelovens paragraf 36. Det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, så når man grænsen for, hvad man med rimelighed kan aftale.
Tak fordi du kiggede med. I næste episode så gennemgår og formidler jeg emnet forudsætningslæren. Jeg håber, at du har fået noget ud af det, og du vil kigge med, når jeg underviser i de andre obligationsretlige emner. Jeg håber også, at du vil kigge lidt rundt på My Law Stories andre features. Det kan være The Personal Talk, The Legal Talk og de andre undervisningsserier, der ligger på My Digital Learning-platformen.